Hej til folkens, og velkommen til den her video. Og det er fordi, jeg har fundet ud af noget lidt mærkeligt. Og jeg ved godt, hvor I ikke kan se min mus. Det er lidt mærkeligt. Jeg ved faktisk ikke engang selv, hvorfor I ikke kan se min mus. Men ja. Det er fordi, jeg har fundet set her, at hvis vi kan skrive her, komplet. Og lige prøve at trykke på den her. Sådan der. Så vi så skriver Gay Station. Eller bare PlayStation. Det er jo en Gay Station. Station. Sådan der. Og nu så står der fandme Gay Station 4. Og det er sgu lidt sjovt, for der står den koster 1 krone. Seriøst. Hvis vi lige prøver at trykke på den. Så kommer vi så ind på den her side. Og det er så her det mærkelige kommer. Den koster 1 million kroner. Den inkluderer GS4 controller, 0 GB HD, bøsse headset og GDMI kabel. What the fuck? What the fuck? FIFA 15. Gay Game 15. What's Gays? The Last of Cat. Gay Station 4 controller. Og så Xbox. My god. Oh my god. Nu må det fandme. Bare roligt. Man kan åbenbart også godt købe den original. Jeg ved bare ikke lige, hvornår den kommer ud. Men what? Det er eddermame sygt. Det her. Hvem fanden går ind og laver om på det her? Det er 1 million. Det har jeg sgu aldrig hørt om. Men what? De har godt nok glemt at lave om her, men altså, what the fuck, det er godt nok lidt dumt det her. Nå, vi skal lige kigge på den her Xbox. Så hvis jeg kommer her på den her side, okay, der står Xbox her, der er godt nok 500 GB på den, så det er jo fint nok. Der er mega mange ting. Så der er fint nok med ting. As real life. Hold. Det går nok lidt mærkeligt, vil jeg sige. Altså. Hold, mand. Hvad fanden det var sådan noget her? Men det var egentlig alt, hvad jeg havde at sige for den her video. Jeg tror, vi ses. Hej. Ej, bare roligt, dreng. Det her var selvfølgelig bare et lille fake show, jeg lige lavede, fordi jeg havde lyst. Og som I kan se, så er der også små easter eggs her ved det sidste ved Xboxen, som I faktisk tyder på, at det er mig, der står 25/7 her, og Gamer Jam der. Og her, som scroller ned, står der så, at jeg tager pis på jer. Eller tager, ikke til jer. Så det var egentlig bare lige sådan for sjov ting, og vi ses. Hej.